fik jeg klippet nej. Det har man jo så heller ikke gjort før. Man ligger og rejser rundt hele jorden bare for sjov skyld. Det er jo sådan noget, man er begyndt at gøre her på det sidste. Bare ligger og rejser 1000 kilometer væk, tusindvis af kilometer væk fra hvor man bor. Så der er ikke så meget at klo på. Jo, man kigger på det kort, men også træt, og lige tager mig et glas cola. Så nej, jeg plejer ikke at flyve sådan her, tror jeg. Jo, først når jeg er ved at indkomme, plejer at flyve med kortet der. Der er ikke så meget at se på, fordi jeg kender ikke de byer der, kan jeg ikke læse de navne der. Vi er så på vej over Balkan. En masse byer, man ikke kan udtale navne på alligevel. Der kommer man nok aldrig, og de kommer så nok aldrig til Danmark, og så må man jo så bare lære at leve med det jo. Så jeg bor altså ikke der, jeg bor altså herovre i Danmark. Der er en Ryanair flyvning til Amman i Jordan, så de flyver altså også dernede, også til Tel Aviv. De flyver altså også til Tel Aviv i Israel, det er så bare lidt længere væk. Jeg ved ikke om jeg kunne zoome lidt ind, men jeg kan godt zoome lidt mere ind, men jeg kan ikke... Jeg ved ikke hvor det er, jo, jeg ved godt det er Kroatien det der. Godt zoome lidt mere. Hvor mange mennesker med ikke-vestlig baggrund i Europa, som skal til alle mulige steder i Mellemøsten nu. Til Beirut og ja, Amman og sådan noget. Der er ikke så mange, der er jo så Israel. Men altså, så, hvis man er araber, der er ikke så mange araber, der bor i Israel. De bor så i Libanon og i Jordan. Der er jo sådan set, der er jo kun Libanon, Jordan og Syrien.
Så er der selvfølgelig også Irak, Bagdad og Teheran. Så det havde jeg da gjort. Hvis jeg var Ryanair, så er der startet bare som test der, nogle flyruter mellem Athen og Beirut og Tel Aviv og Amman og Cairo og Bagdad og Teheran også, hvorfor ikke? Og til Georgien deroppe, og Georgien lavede sådan en fra Cairo, fra Athen. Og så Dubai selvfølgelig, hvis man kan flyve så langt. Dubai og Kuwait. Kuwait er tættere på. Kuwait City er tættere på, end Dubai ligger mere sydligt. Så kunne man da starte med et par afgange om ugen. Så kunne man da se, hvor mange passagerer der kom. Ja. Så noget må man så droppe, og så nogen kunne man så udvide. Også flyve til Mekka, sådan noget i Saudi-Arabien. Kan også flyve Saudi-Arabien. Så er vi i Bosnien og Herzegovina deroppe. Der er også det, der står, jeg kan ikke HRVATS Hrvatskia. Det er vist også et land, eller den region. Altså Bosnien og Herzegovina er et land. Det her er vist også, som jeg kan udtale, der hedder HRVATSKA Hrvatska. Der er vist en form for en selvstændig stat eller sådan noget. Der var jo krig dernede i 1990'erne. Nej, det var 1980'erne. Starten af omkring 1990, der starten af 90'erne, var der krig dernede. Fik en bil engang, man kunne køre dernede på Balkan, og køre lidt rundt. Kunne man godt, men det koster altså en masse penge, benzin og mad og sådan noget. Man skal altså også hjem igen, selvom man har sin bil med, den kan altså også gå i stykker. Så ens bil kan også gå i stykker, man kan køre galt også og sådan noget.
Og ens bil kan blive stjålet også, man står man er inde og spise en pizza, så er der så nogen, og så kommer man ud, og så er der så bare ikke nogen bil mere, og alle ens bagage er også væk og sådan noget. Og rygsæk, og så står man bare der med sit tøj og sin pung. Så er ens bil væk, og alle ens tøj og mad og rygsæk og sådan noget. Og hvad gør man så? Og ens mobiltelefon lå måske også lige i bilen tilfældigt. Det må man være med, og den skal man så på sig hele tiden, og også en mobiltelefon. For det bruger man jo til flybilletter og billetter og kreditkort og så. Og NemID og netbank og alt muligt. Så ens mobiltelefon skal jo nærmest være linket fast til ens krop jo. Det skal nærmest ligesom man har sådan en pung med en kæde i, skal man nærmest have sådan en kæde i sin mobil, jo. Man må ikke miste sin mobil, jo. Altså, hvis man begynder at rejse rundt, det kræver sådan set, at man har nogle penge. Man kan ikke bare ligge og begynde at rejse rundt, spise og sove og sådan noget, når man ikke har nogen penge. Så ved du hvad, nu gider jeg ikke tænke på det, fordi nu er jeg her og kommer så ikke ud at rejse, fordi jeg ikke har nogen penge. Så. Det er så bare ærgerligt, så jeg skal tænke på, at jeg skal betale mine regninger i maj måned. Det er det, der er vigtigt for mig nu, det er, at jeg betaler min husleje næste måned. Og juni. Og jeg får nedbragt min gæld på min kreditkort og sådan noget. Og hvis jeg ikke kommer ud at rejse og sådan noget, det er så bare ærgerligt og sådan noget. Det må jeg så bare leve med. At der er steder, jeg så aldrig kommer. Kommer jeg så nok aldrig til USA. Jeg kommer heller ikke til Australien og sådan. Så jeg har heller aldrig været i Italien og sådan noget. Det er så bare ærgerligt. Så det er vigtigt, at jeg får ordnet de ting med mit eget liv her. Jeg skal have en ny bolig og sådan nogle ting.